Hvad så allesammen, og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen igennem 6 forskellige udfordringer. Og den som taber, skal have afbladet sit hår. Ikke også? Guldborg! Ja! Og afbladet sit hår, det betyder simpelthen, at ens hår, det skal farves helt lyst. Det er jo egentlig bare det, der skal ske. I kan stemme her på, hvem det er, I tror, som det er, der faktisk skal have farvet hår i dag. Som den allerførste ting, vi skal igennem, der skal vi simpelthen lave bottle flips. Den, som lander bottle flippet først, vinder. Jeg synes bare, du skal lægge ud, Gulle. Jeg er klar med den action-musik. Nej. Oh! Au! Den har landet! Den har landet! Du har godt fået et forsøg mere. Okay. Nu skal jeg ramme, ellers så er det mig, der mister et point. Det. Nej! Ja. Videre til næste ting! Nå, jeg tabte den første, så det vi skal til nu, det er Chubby Bunny. Simpelthen se, hvem der kan have flest af de her sådan, marshmallows inde i vores mund. Det er næsten unfair, du kan have en hel cheeseburger i munden. Jeg kan godt have et helt æble ind i munden. Kan du også synge som Kim Larsen, eller? Ja! Yeah. Skal vi prøve, eller hvad? Ja! 1 2 Au! 3 4 Det har jeg alle sammen ordet indtil. Hvad? 5 6 7 8 9 Ej, hvor er det klap. Men jeg kunne altså have 10 i, så det vil sige, at jeg vandt. Kan du mærke, at du skal have farvet hår i dag, Gulle? Men det, der skal ske nu, det er, at vi får en kop her. Men så skal vi kaste den op sådan her. Og så skal den ramme sådan her. Men halvflip, det er da også nok. Den skal bare lande på den her side her. Det er dejligt at starte nu. Det er meget starte. Oh. Nej! Yeah. Oh. Jeg prøver simpelthen at vende koppen om nu. Ja! Ej! Ja! Det gik jo ikke så godt for mig. Det gik godt for mig. Så der står 2-1 nu til Gulle. Det vi skal nu, det er, at vi har den her løgndetektor. Og den, der forstod først, har simpelthen tabt. Den første, der lyver. Hvis Gulle forstod nu, så kan jeg stadigvæk nå at forstå. Og hvis det sker, så kører runden videre. Jeg har et spørgsmål til dig. Ja. Hader du den der? Den her? Ja. Ja. Det gjorde du vist. Molle? Ja. Vil du gerne have stød af den der? Nej. Vil du virkelig ikke have stød? Nej. Nå, det var spørgsmål. Jeg kan ikke lide den der lyd. Jeg kan ikke lide den lyd! Hvorfor? Kunne du godt tænke dig at tabe og få farvet hår? Egentlig ikke. Satan! Gulle? Ja? Kunne du godt finde på at få lavet en Katte Soda Streamers tatovering? Ja. Du skal ikke sige den lyd til mig! Må det? Ja? Må jeg tage en fin lille mustache på dig? Nej. Au! Vil du have en strus? nej. Hold nu op! Hvorfor? Nej! Jeg vil ikke have stød! Kan du tænke dig et par nye badetøfler i lysegrøn? Ja. Der står 2-2! Nej.
Den her, det bliver sådan en lidt hurtig kort en. Så det vi skal til nu, det er, at vi skal simpelthen bare se, hvem der kan drikke det her vand hurtigst. Skål. 3, 2, 1. Jeg tror, Ulle vandt. Jeg tror, du skulle bruge det. Som den allersidste ting, vi skal gøre i dag, det er simpelthen beerpong med vand. Og hvis folk ikke ved, hvad beerpong går ud på, så skal vi egentlig bare kaste en pingpongkugle sådan her over i den andens kopper. Den, der mister kopperne først, har tabt. Men hvem starter, Gulle? Det gør du. Okay. Du har et kast for at se, om du kan udligne den. Hvis du udligner den nu, så har jeg tabt. Hvad fanden gør vi egentlig, hvis jeg vinder nu? Det var måske dumt at vælge 6 udfordringer efter, som det er et lige tal. Nej! Hvis jeg gjorde sådan her, så er den gået i. Ah! Nej! Nej! Okay, så efter at der står 3-3, så har vi simpelthen valgt at tage det med koppen igen. Et enkelt spil med det, og så... ja. Vil du starte? Jeg kan godt starte. Ja! Det kan fandme ikke passe, det her. Jeg går hjem nu. Så det næste, I kommer til at se nu, det er mig, der får farvet hår, så... Er du klar, Molle? Yes. Det er sjovt, det her. Jeg ligner en fra Backstreet Boys. Jeg ligner Draco Malfoy. Jeg ligner en albino med mørkt skæg og mørk øjenbryn. Jeg ligner mongol. Så det var vist ret tydeligt, hvem der er tabt. Så tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide sådan en slags video her, så giv det et like. Gå hen og følg grinebideren inde på hans kanal. I kan også følge min kanal ved at trykke på abonner og på klokken. For så kommer min video op i jeres subbox. Okay, hvor er det grimt. Tak fordi I så med, og indtil næste gang så, bojen! Farvel. Molle, ja? Prøv lige at ligne mongol fra en tiger. Ej, stop, så mange penge har jeg ikke.